Her kommer nogle skatertricks af Karl. Okay, først skal vi se en ollie over en kantsten. Her kommer det. Okay, nu skal I se en pop twist. Okay, til sidst. Det er bare ved. Hvad vil du nu lave? Jeg vil lave 180 ud over. Godt. Nu skal I lige se min høje ollie. Og så er det det. Sådan. Og den skal vi se.